og velkommen til Bauhaus. Mit navn er Kent Holm, og vi har 15.000 kvadratmeter, og der er både plads til dig og alle dine kendte venner. Undskyld. Ja. Arbejder du her? Yes. Jeg synes nok, det er lignende. Altså, jeg har sådan noget træ derhjemme. Jeg har faktisk nogle havemøbler. Ja, det mener jeg helt klart, vi har. Ja, men det er jo ikke, jeg skal ikke bruge træ. Jeg har de her havemøbler, jeg gerne vil have slebet. Ja, den havemøbler, jeg har, det vil jeg ude i havecenter udenfor. Ja, prøv nu her. Jeg har havemøbler. Jeg har dem. Undskyld, okay. Har vi et problem her, Kent? Altså, ikke, nej. Han skal bruge noget træ. Nå, men det skulle jeg da mene, at vi har et sted. Kan du vise ham, hvor det kan jeg jo se, men det er jo ikke træ, jeg er ude efter. Derhjemme har jeg nogle havemøbler. Du ved, havemøbler. Og jeg vil gerne altså havemøbler, det er udenfor. Det var også det, jeg sagde. Havecenter udenfor. Udenfor? Ja. Ude i havecenter. Kære venner, jeg skal bruge en, du ved, sådan, jeg så i jeres katalog, sådan en sliber. Nej, jeg skal slibe. Jeg skal altså slibe sandpapir, eller hvad? Ja, men det var sådan en, du ved, den med en ledning, og så havde den kun ryste. Okay. Det var jeg. Det var... Han mener rystepus. Okay, aha. Det lyder rigtigt, Kan I bare hurtigt lige fortælle mig, hvor det er? Bare pege. Det skulle jeg da nok bytte. Altså det er over isenkramsafdelingen, over herovre. Ja, det er mig. Jeg tænker, at du skal snakke med ham, den skalte det så. Okay, det er mig. Ja, dine kollegaer har lige henvist mig til dig angående en rystepusser. Ja, det har vi lige herovre. Ja. Jeg skal lige vise dig. Jamen, i dag har vi jo, eller i denne uge har vi jo en fast lav pris på Manpower. Okay. Kommer i en fin æske som den her. Yes. Og den har helt op til 200 watt på lysnettet. Ja. Og den kommer med forskellige kornstørrelser, som man lige kan tage jer på, okay, som man har lyst til. Yes. Er det okay kvalitet, eller? Jamen, det er kram det her. Det er noget, jeg selv bruger hjemme til at afstive alle gulvene med. Ja, selvfølgelig. Okay. Der har den ekstra features. Så... Man kan bruge den til at knuse en øldås med. Okay. Hvad kan den ellers? Man kan bruge den til at shit med. Jamen, har du sådan andre forslag til, hvad man kan bruge den til? Altså? Ja, man kan... Sådan også rimelig ung til epilepsi-anfald. Okay. Okay. Jamen, har du sådan andre forslag til, hvad man kan bruge den til? Altså? Den har dejlige former. Og så vibrerer den, når jeg vil have det. Ja. Men altså, ved du hvad? Det er sgu fint nok. Jeg tager den altså. Det... Jamen, perfekt. Jamen, kæresten, det er dig mig. Ja, ved du hvad? Tak for hjælpen nu. Ses. Endnu en tilfreds Manpower-kunde. Bauhaus, meget mere at komme efter. Hvem sidder der bag skærmen? Med musen i sin hånd, Det er Johanna og Harley. mens andre laver fond. De tegner og fortæller, De skriver og de maler. når vi mod målet ender. Det hele gerne spænder. Vi laver også andet. En nørde og have sjov. Udvikling af koncepter. Fysik for os er lov. Vi jobber lidt i Bauhaus. Spil boller og drikker øl, Vi kan en masse andet. som overhovedet ikke skal vises her. Jeg har havemøbler. Model i vækstende glas. Og Jørgen han hjælper til. Seks håndværkere er vi. Og meget mere til. Lidt medfødt humor har vi. Og når det presser på, Sammen i vores teamwork. Vi får det til at gå. Ekstra features og den slags, altså. Ja, selvfølgelig har den det. Okay. Hvor er du?